Her er nogle af lokationerne fra Min Søsters Børn-filmene. Og i Min Søsters Børn-filmene bor de i det her hus her, som ligger Hartmannsvej, men egentlig hedder det Fredshvilevej i filmen. Og der er det ret nemt at kende både husene og reklamesøjlen, der står ved vejen. Her kommer onklen spillet af Axel Strøby, og han kører ned i en taxa her for enden af Fredshvilevej. Og det kunne man også kende, og det samme gør ambulancen her. Og kører væk. Og så er onklen alene med alle børnene. Her står nogle af børnene og tager fat i den her dame, for de synes, at deres onkel mangler en kone. Her er onklen så på Skodsborg station, hvor de skal afsted med toget. Og så skal han lige have hunden med, og der kan jeg sige, at dørene og bygningen er meget genkendelige. Der er ikke sket så meget siden, man kan dog ikke komme indenfor mere. Og her kører de så væk uden onklen. Og det her er på den anden side af bygningen, hvor han tager en taxa. Her er et andet sted, som er filmet i København. Og der kan man også se, at de går ind i den her port her. Og ind på den anden side vil jeg sige, at så meget er der ikke sket siden 60'erne. Selv skiltet op over døren er det samme. Her er så lokationer fra Min Søsters Børn på bryllupsrejse fra 1967. Og det er filmet her i Brønshøj ved Brønshøj Kirke. Og der lykkedes det mig også at komme indenfor i selve kirken. Og her har jeg fundet den rigtige vinkel for filmen. Og selve kirken er også meget genkendelig. Dog er kirkebænkene blevet lavet om siden dengang. Også herude foran kirken, hvor de kører væk i hestevognen, er det til at kende. Og så holder de selve brylluppet her. I det her hus her. Og så tager de så på bryllupsrejse, og meget af den film, eller stort set resten, er så filmet i udlandet. Her er lokationer fra Min Søsters Børn vælter byen. Og det er den film, hvor Pusle, hun kan trylle. Og så tryller hun alt muligt forskelligt frem. Her er det blandt andet elefanter, der går ned ad Fredshvilevej. Og så bliver politiet selvfølgelig tilkaldt. Og det er Bjørn Puggaard Møller og Ove Sprogø, og der kan man også kende husene. Og så får Pusle elefanterne til at forsvinde, og noget andet til at komme frem. Her har hun tryllet nogle skotter frem ved den her kirke. Og selve kirken ligger ikke særlig langt fra Hartmannsvej. Og lederen af orkestret her er ikke spillet af Jan Gindberg, selvom jeg synes, det ligner.
Her er så lokationer fra den sidste af de gamle film. Og den er fra 1971, og den er filmet her ved skolen, som nu er en politiskole i Brøndby. Og det er ikke sådan lige at komme ind der, der er kæmpe hegn op. Så det her var den bedste vinkel, jeg kunne få på stedet. Her er der så scener, der er filmet på Skovshoved Havn, og det er blandt andet Dirch Passer, der kommer gående her. Ved siden af det lille hus på havnen. Og der kan man se det, hvordan det ser ud i dag. Her kommer børnene gående på havnen, og det lykkedes mig også at finde ud af, hvor det var. Her kan man også kende den skrå bygning, som er i baggrunden her, hvor ungerne kommer hen og snakker med smuglerne. Her er vi så ude foran en kirke, og det er i Albertslund, Hersted Vesterkirke. Som regel ikke sket det store ved kirker, så det er bare at finde de rigtige vinkler, når man er på stedet. Og her ankommer onklen i en politibil. Så får han også lov til at være med til brylluppet. Og dette slutter så epoken på min søsters børnfilm fra 60'erne og 70'erne. Der skulle gå mange år, før den næste kom i serien.